Det er den her lille sag, det drejer sig om. Historieguide til weekend i Berlin. Ægteparret må dø for sagen, men deres indsats bliver udødeliggjort. Det er en lille guide til en tur til Berlin, og det er en weekendtur. Det er ikke en generel historisk guide. Det er en specifik historie. 2 historier faktisk, der er meget tæt sammenkædet. Elise Hampel, Otto Hampel. De bliver henrettet den 8. april 43 i et fængsel i Berlin. De bliver et hoved kortere i guillotinen med 2 minutters mellemrum. Det er meget dramatisk, det er meget absurd, men de er jo forbrydere i nazismens øjne på det tidspunkt der. Genren her er lidt specielt. Det er en journalistisk single, som det hedder. Det er mig, der er Sten Tommy Larsen. En journalistisk single kan tillade sig lidt mere, end en reportage kan. Man kan godt være lidt fiktiv indimellem, men hele bogen her, og normalt i en journalistisk single, er meget faglig velbegrundet. Det har været et spændende projekt. Jeg har arbejdet sammen med nogle af de meget dygtige faghistorikere i Berlin, og har stadigvæk også en mødeaktivitet med dem. Her der er takkelisten over dem, jeg arbejder sammen med, også offentlige institutioner. Den er fagligt velbegrundet, men handler altså om 2 historier. De 2 historier får man faktisk allerede her på flappen forrest. Kort fortalt om ægteparret, der går fuldstændig bananas i 1940. Og i hemmelighed, meget dyb hemmelighed, der er kun de 2 involveret, begynder de at skrive postkort, som de lægger i opgange rundt omkring i Berlin. Der er altså ikke nogen modtager på, kun det tyske folk. Det er stærkt antinazistiske postkort. Og Gestapo er ved at blive sindssyge. De jagter dem i 2 år. Ægteparret starter i 40, fordi hun mister sin meget elskede lillebror under den tyske invasion af Nordfrankrig. Og det får dem altså til at gå helt i stå med deres tilværelse. De passer stadigvæk deres tilværelse. Han arbejder, hun er hjemmegående. Og det tager Gestapo 2 år om at finde frem til dem. Det er beskrevet i bogen. Det er også beskrevet, hvor de bliver henrettet, hvordan de bliver henrettet, og det fængsel kan man se den dag i dag. Det er meget dramatisk, det hele. Bogen følger også andre hovedpersoner. Büskle, som er politimanden hos Gestapo. Lømeren, som er dommeren i Folkedomstolen, og hvordan det går dem. Og her skarpretteren fra Plötzensee fængsel. I dag kan man, og det ville være guidens, den er konkret guidende, folk der læser den, og så mange steder i teksten også. I dag kan man se det rum i det fængsel, hvor de bliver henrettet. Det er meget dramatisk det hele. De tyske myndigheder, som kommer til efter krigen, er overhovedet ikke tosset på nogen måde. I tæt samarbejde med de allierede bliver der forskellige politikker, ideologier bestemt. Man skal have gode historier. Altså folk, der har gjort modstand, skal beskrives, og gerne i romanform. Derfor henvender myndighederne sig til blandt andet Hans Fallada, som skriver en fremragende roman. Der er Hans Fallada i 46, umiddelbart før han dør. Og her er hans meget unge hustru på det tidspunkt. Hans Fallada er morfinist, eller junkie vil vi sige i dag. Det er hans meget unge hustru også. Og det er, ja, jeg ved sgu ikke, hvor mange der er det, men de har levet et fantastisk liv, og han ender sit liv i begyndelsen af 47. Det er også beskrevet, og hvorfor han dør. De ryger ud og ind af klinikker på grund af deres morfinbrug. Det er det, bogen handler om. En lille smule, men guidning, altså følg op på Otto og Elise i nutidens Berlin, følg op på Hans Fallada i nutidens Berlin. Det er det går ud på. Og så får man den anden historie her på flappens bagside, så man med bogen i hånden på hylderne kan få et godt indblik i, hvad den her lille guide kan byde på, og det er helt konkret ment. Der er mange chokerende historier i de 2 hovedhistorier. Jeg vil meget hellere ligge ude på hylderne i et godt supermarked, end jeg vil stå på boghandlerens hylde. Al respekt for boghandlerkæder, men jeg har det sådan med det her produkt, som jeg har udgivet her for ganske nylig nu på eget forlag.
og som jeg skal til at finde ud af, hvordan jeg distribuerer. Meget hellere ligge hos jer end de andre steder. Det er det.